formiddag og hej til alle jer, der kigger med. Vi har en bededagskoncertgudstjeneste i dag. Det er et shout-out, fordi vi skulle jo have kirken fyldt med sitrende konfirmander og glade pårørende og gæster. Vi skulle også i løbet af de seneste 2 måneder haft kirken fyldt til almindelig gudstjeneste, til dåb, til vielser. Så her er et kæmpe shout-out til jer alle sammen, som har været nødt til at indordne jer under andre forhold. Og også til pårørende, der ikke har kunnet sige ordentlig afsked og farvel til en kær. Til kirkegængerne, der savner den vante rytme om søndagen. Ja, simpelthen til os alle sammen, der glæder os til en almindelig hverdag. Og det ser jo faktisk også ud til, at det lysner lidt derude med Mette Frederiksens tale til folket om den anden åbning. Vi er på vej mod noget nyt og stadigvæk anderledes. Denne gudstjeneste, der har vi fået besøg af 3 lokale kunstnere. Det er Kasper Krav, Søren Mandrup og Jonathan Jensen. I har lige hørt koret synge under ledelse af vores organist Michael Vass Thomsen. Vi afslutter med fælles faderhår og Herrens velsignelse, og naturligvis begynder vi med vores hilsen. Må Herren, Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen. Og som I hørte lige efter klokken, så sang koret deres introitus. Solen begynder at gløde, og det er af Lars Busk Sørensen og Christian Præstholm. En sang om, hvordan solen vækker os med sine varme stråler, fortæller, at en ny dag er i vente. Nye muligheder ligger klar. Ja, dagen er digerne ny. Og så sang vi også, at på trods af alt det onde og stygge, frygten, der måske kommer snigende, så tror vi, at livet er godt. Og det er det, livet og lyset, som Gud har givet os, det er det, vi skal fejre i dag. Og minde hinanden om, at det bliver godt igen. I Johannes evangeliet, så står der, jeres hjerter må ikke forfærdes. Tro på Gud og tro på mig. Vi får altså muligheden for at lægge vores frygt og usikkerhed, vores glæde og kærlighed i Guds hænder og overlade hele ansvaret til ham. Selvfølgelig skal vi også bære med på vores eget liv, men han bærer vores liv sammen med os. Også når vi befinder os på en gyngende grund. Og det vil Søren Mandrup og Kasper Krav synge for os om fra Lars Lilholms sang Over en gyngende grund. Så værsgo. Thank you.
smukke toner over en gyngende grund. Ja, sådan føles det nok for de fleste af os af og til, at vi ikke har fast grund under fødderne, og at vi må asfaltere, mens vi går. Vejen gynger. I disse dage nok på en lidt anden måde, end det vi lige har hørt drengene synge om, men både med en ny forelskelse, den første kærlighed eller den tredje, og med frygt, så oplever vi faktisk en gyngende grund. Kærligheden dukker jo også op i disse dage. Den finder vej, selv i de her skøre coronatider. Kærligheden kan vi ikke sætte på pause eller komme i karantæne. Den sniger sig frem og finder vej. Mange vil måske også opleve deres første kys i dagene, som kommer, og opleve, hvordan larmene forsvinder omkring en, fordi de befinder sig i en boble. Kærlighedsboble. For andre er det nok mere en coronaboble, hvor livet tramper afsted derude, hen over vores drømme, håb og længsler. For det her forår kommer jo aldrig igen. Vi må finde nye rutiner og nye drømme i en ny hverdag. Og vi længes. Længes efter at kunne give vores venner et ordentligt kram og ikke en lammer. Længes efter at kunne give hånd og ikke et blik med et anerkendende nik og smil til. Jeg vil længes efter blot at være sammen in real life. Og den længsel kender Gud også til. I Jobs bog, der hører vi om en fortvivlet mand, der søger, men han synes ikke at kunne finde eller se håbet forude. Job er fortabt, og i hans klage, der siger han, for et træ er der håb. Hvis det fældes, kan det skyde igen. Det holder ikke op med at sætte friske skud. Selvom rødderne i jorden er gamle, og stubbene dør i mulden, så gror det igen, så snart det mærker vand. Det sætter grene som et nyplantet træ. Men dør en mand, så er det forbi med ham. Udånder et menneske. Hvad er det så? For et træ er der håb, siger Job. Det kan skyde igen, men ikke for et menneske. For Job er håbet slukket for os, hvis vi dør indvendigt, og hvis vi mister vores livsgnist og ånder fortabte ud. Og der findes mennesker uden håb. De er de farligste i verden, sagde min far engang. For de har ikke noget tilbage. De har intet at miste. Men hos Gud er der altid et håb. Et lille bitte lys, der skinner for os, så vi ikke forsvinder i mørket. Også når vi er gået i stykker. Når vi får vores hjerter knuste, vi mister eller er blevet syge. Ja, så er det lidt som YouTube synger. There's a crack in everything. That's how the light gets in. Der er en revne i alle ting. For det er sådan lyset finder vej og finder ind. Men af og til, så slår livet ned som et lyn over byen. Og lynet slår ned som et lyn over land. Skubber til os og flår os ud af vores kurs. Men der findes en vej. Måske ikke den samme kendte vej, men en ukendt vej med nye muligheder. Og måske har du også brugt de seneste mange uger på at gå og tænke over lige præcis det. Hvilke værdier, der er blevet vigtige for dig, og hvad du har lært af coronatiden. Og måske har du slet ikke skrevet din tanke. Det får du så muligheden for nu, hvor Jonathan Jensen, han vil spille A Hymn to Freedom for os. Så læn dig tilbage og lyt til de dejlige toner.
to freedom. Frihed. Frihed under ansvar. Regler og forventede normer og retningslinjer, som vi skal leve under. Regler til frihed. Frihedsberøvelse. Ja, vi har fået mange regler og forbud på det seneste. Ting, vi skal rette os ind under og rette os efter. Men disse regler har været til vores alles bedste. Og hvor har I gjort det godt derude? Selvom det er hårdt og træls hele tiden at skulle forholde sig til det hver dag. Vaske hænder, spritte af, ikke komme for tæt på, håndcreme til ødelagte hænder og så videre. Og med drømmende blikke, så har vi længtes efter, at Mette Frederiksen, hun skulle holde en tale til folket, sin pressemeddelelse i går, og hvad hun så kunne finde på at sige. Det var nærmest juleaften for voksne, var der en, der sagde. Og det ser da også lovende ud, selvom at intet af det, der åbner, kommer til at være som før. Alt bliver nyt, sagde hun. Måske går vi også og frygter en lille smule, hvad den her åbning i fase 2 så tager med sig. Kommer der flere syge? Hvilke retningslinjer skal vi nu forholde os til? Kommer der en ny nedlukning bagefter? Vi ved det ikke. Men selvom den her virus truer vores hverdag og vores måde at leve på, vores rejselyst og frihedsfølelse, så giver den faktisk også en ny mulighed til at se verden igennem nye øjne. Vi står nærmest midt i en portal imellem dengang og nu, hvor vi får lov til at gentænke verden. Og selvom vi så frygter, at det aldrig bliver som før, så frygter jeg faktisk en lille smule, at vi blot falder tilbage til sådan, som det var. At intet forandrer sig. Vi står med en ny mulighed, godt nok ukendt grund under fødderne, og så er det op til os at skulle forme den. Selvom vi må råbe til vor Herre for dybden, som salmisten gør det i Det Gamle Testamente. Lyt bare. Fra det dybe råber jeg til dig, Herre. Herre, hør mit råb. Lad dine ører lytte til min trygge. Hvis du, Herre, vogtede på skyld, hvem kunne da bestå? Men hos dig er der tilgivelse. Jeg håber på Herren. Min sjæl håber. Jeg venter på hans ord. Min sjæl venter på Herren. Mere end vægterne på morgen. Ja, vi venter. Og mens vi venter, så finder vi nye veje at gå. Og nyt håb tændes i os. Vi glæder os til det, der skal komme. Festen, dåben, ja, hverdagen, som vi kender den. Vi venter på, at det bliver godt igen. Og det har Søren Mandrup og Kasper Krager skrevet en sang om, som de gerne vil synge for os. Jeg tror faktisk, det er en uropførelse, den er skrevet til i dag. Og det handler om, at der er håb endnu. Thank you.
Tilbage til Venedigs floder. Og himlen er så klar, at vi faktisk kan se hele vejen til Himmelbjerget her fra Horsens. Ej, næsten i hvert fald. Det kan i hvert fald se helt til Himalaya fra den indiske region Punjab for første gang i 30 år. Og det er jo ikke helt skidt. Der er håb endnu. Håb for jorden, som Gud skabte tilbage i fordomstid. Og hvor Gud så, at alt, hvad han havde skabt, var så godt. Der er håb for himlens fugle, for alle dyr, der vrimler i havene, og for krybdyr, der kryber på jorden, for rovdyr, og alle dyr, som Gud satte i verden. Der er håb for mennesket, som Gud satte her på jorden, for at vogte over den, og Gud velsignede mennesket. Der er håb for himlen, solen, månen og stjernerne. For jorden med alle dens planter og grønne vækster. Så længe vi står sammen i ånd. I Jobs bog, der står der, at visdom, det er at stole på Gud. Og indsigt, det
det er at holde sig fra det onde. I det nye testamente hos evangelisten Matthæus, der står der, at når vi beder, så skal der gives os. Når vi søger, skal vi finde. Og når vi banker på, skal der lukkes op. Måske ikke helt på den måde, vi sådan havde forestillet os, da vi foldede vores hænder, ledte eller bankede på. Men hos Gud, der bliver vi hørt og fundet. Og hos Gud åbnes der op. Han er en, der holder ud og holder ved os altid. Og med de ord, der synes jeg, at vi i fællesskab skal folde vores hænder og bede. Bed for alle mennesker derude, for de, der går igennem hårde tider, for alle, der kæmper, søger og banker, og ikke helt føler, at det bliver hørt. Lad os bede for jorden og for alle, der bor her, alle, der er hjemme på vores skønne blå planet. Så lad os bede sammen. Fader vor, du som er i himlen, helliget vorte dit navn, komme dit rige, ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er vide, og magten og ære i evighed. Amen. Og har du mulighed for det, så vil jeg invitere dig til at rejse dig op, der hvor du befinder dig, om det er i stuen, køkkenet eller udenfor i haven, for at modtage Herrens velsignelse. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Og så er der kommet tilbage og gør opmærksom på, at næste gudstjeneste, det er allerede på søndag, og det er ved Peter Stentoft, og han holder faktisk også vores onsdags tanke nu på onsdag. I dag, der samler vi ind til varmestuen her i Horsens, for de har det også lidt trængt i disse coronatider. Jeg skriver deres mobile pay-nummer i en kommentar efter gudstjenesten, men det er 6 3 9 8 6. Så tak for en god gave. Og så vil koret synge os godt afsted med sangen Når du vil af Holger Lissner og Christian Krasthold. Så rigtig god bededag til jer alle, og Gud i vold. Amen.